Alex, velkommen tilbage til Fool's Craft. Jeg er ude og på eventyr. Oh, jeg må heller gå tilbage til. Jeg er ude på eventyr for at se, om jeg kan finde nogle flere af de der pet loot boxes. Jeg har fundet ud af, at de er også oppe i træerne. Det vidste jeg egentlig godt. Jeg havde bare glemt at nævne det i sidste video. Hallo? Hvad skete der? Gigabreaker. Jeg fik et eller andet. Hold da, vent. Nej. Au. Jeg leder efter en jungle, fordi der er mange blade. Der er mange blade at fjerne, og så kan der være loot cases inde i dem. Eller ikke de der loot cases, chests. Jeg fandt en sådan desert temple her, der er helt begravet. Så den var jeg lige nede og kigge. Det var ikke noget specielt. Men jeg vil bare lige fortælle, at jeg var ude og kigge mig omkring. Hvad fik vi? En statue. Efficiency 10, Fortune 3. Men det er en træhakke. Okay, hvis man ikke har Fortune 3, så er det måske... Men den kan ikke... Den kunne kun bruges til kul. Hov, der er en af de her herovre. Lad os lige prøve at se, hvad det her det er. Jeg ved godt, det er nat, og det beklager jeg. Men nogle gange er det nemmere at finde ting om natten. Nu får vi lag, fordi den er ved at udregne alt vandet. Sådan. Kan I ikke lige lade mig være et sekund? Au, vand. Og dig. Er der flere? Længe leve. Depstrider her, vi kan gå rundt, som om vi ikke har. Okay, der er flere af de der. Jeg havde de der to, eller så ville den have poppet op og fortalt mig noget. Så dem lader vi bare være. Nå, men jeg fortsætter bare med at kigge mig omkring. Og så ses vi. Hov, der er der en sky deroppe. Lad os gå op og se, hvad det er. Jeg har nemlig mit setup, når jeg gør det her, der er, at jeg har min magnet på min hotbar. Fordi så når jeg smadrer den her chest her, og så vainminer jeg øen, og så forsvinder jeg igen. Forhåbentlig alt sammen gjort, inden de der blazes, de dukker op. Så sådan lidt et... Nej. Okay, det var totalt kiks her. Vi skal tage den der, og så vainmine det der, og så bare forsvinde. Okay. Fyldt være med ham deroppe. Lad os se, om vi samler noget op her. En pil, og noget af det her, vi ikke vil have. Okay, vi har fået alt det gode. Hvad fik vi for en pet? Squid pet. Water breathing, underwater vision. Okay, lad os komme ud herfra. Vi bliver nødt til at gøre det, når vi ser dem. Jerry. Hej, Jerry. Det er godt, jeg skal bruge slime balls. Kan du give mig slime balls? Jerry? Okay. Dropper han noget som helst? Dropper han noget? Yes, slime ball. Hold op. Skræmmer livet af mig. Her er der de her store træer med spindelvæv i. Jeg har fået at vide, at det skulle ske noget sjovt, hvis man spiste. You have gained temporarily warp. Stod der det? Hvad betyder temporarily warp? Jeg spiste en hjerne. Jeg ved ikke, om det var en god idé. Det her nede, det skulle gerne være en... en af de her spawner. Ja, og så skal der være en... Lad os lige fakkel der først. Nu har jeg ikke min skovl her. Det var lidt fjollet. Den der kan vi godt ødelægge. Er der noget her i? Vi kan... Ej, nu putter jeg... No! Jeg kom til at putte min økse derind. Det går ikke så godt for mit hold i dag. Tak. Okay, lad os spise en hjerne mere. You have gained temporary warp. Jeg har ingen anelse om, hvad det betyder. Er det her en roguelike? Der er en roguelike lige her. Jeg ved ikke, om det er godt at spise hjerner, men det er lige sådan, det er for nu. Bare for at prøve at se, hvad der sker. Der står det her mad, er det ikke? Jo, det giver endda rimelig god mad. Der er simpelthen en roguelike dungeon her. Hjerne, kage til dessert. Lækkert. Så det er simpelthen noget. Der er sjældent noget i den her, men vi kan lige kigge. Nej, det er der ikke. Okay.
Okay. Jeg har lavet nogle små klip her, hvor jeg har været rundt og kigge efter ting. Og den sidste, vi lige så, der fandt jeg nogle flere pets. Og jeg tror nok, jeg har fundet det lidt efter. Hvis jeg har, så er det en total game changer. Cloud pet. Det er Creative Flight, gutter og gutinder. Jeg skal have den på min hotbar, og jeg er sikker på, at jeg tror, at hvis jeg tager den ud. Yes. Så længe jeg har ham her på min hotbar, så har jeg Creative Flight. Og det er ellers helt vildt svært at få i den her modpack her. Og se, hvor hurtigt det flyver. Hvad? Hurtigere end min computer kan nå at render nye frames. Eller nye chunks, ser det ud til. Jeg er kommet super langt væk hjemmefra. Hvad er jeg på? Se herovre, jeg er næsten 6.000 blokke væk på den ene, og 4.000 blokke væk på den anden koordinat. Det er for vildt. Skal jeg så have en nether quartz? Jeg ved ikke, om jeg skal have det i mit inventory, når jeg... Hvad er det her? Når jeg får det rundt. Er det en meteor, der ikke har lavet et meteornedslag, eller hvad er det her? Det ser sådan ud. Ej, hvor syret. Så det er inde i dem her, forresten, hvis ikke I ved det. Så finder man de her meteorer her. Og så inde i midten af dem, der er en kiste, hvor du så kan få de her inscriber-tingeling, som jeg har været ude at finde. Så alt det der, det er bare skystone. Det skal du ikke bruge ret meget af. Men det er for vildt, at vi kan flyve, og vi kan flyve vildt hurtigt. Det gør en kæmpe forskel, det her. Se, 10. Okay, han har spist noget nu. Og så går ud fra, når jeg løber tør, så kan jeg ikke flyve med ham længere, eller hvad? 10. Jeg ved det ikke helt. Lad os se, hvad det her nede. Der er endnu et meteor her. Det er dem her, jeg har tømt rigtig mange af. Ligesom jeg har tømt mange af de her pet-tingeling. Jeg har brugt mange, mange timer på at lede efter dem. Det er kun derfor, at jeg endelig har fundet det. Okay. Og nu begynder det at regne. Jeg leder efter en village, fordi jeg er kommet så langt væk hjemmefra, at jeg har ikke lyst til at bare teleportere hjem. Jeg leder efter en village, så jeg kan få en waystone. Jeg har ikke nogen med mig, desværre. Og så har jeg fyldt de her kasser efterhånden, som jeg har været ude at explore. Så den her for eksempel kan vi stille nu. Og den er næsten ved at være fuld. Vi kan putte nogle af de her ting, vi finder. Men heller lade være med at putte det der derind. Men ellers så har jeg bare fået alt muligt godt her. Så vi lige prøver på at tage et hurtigt kig. Jeg kan bare pakke det ned igen bagefter. Så hvis vi tager sådan en der, og der, og der, og der. Og så kan vi prøve at se her, hvad jeg har fået nogle gode ting her. Og jeg har fældt en masse træer for at finde de der pets, der er oppe i træerne også. Så det er helt vildt cool. Vi har fået så mange gode ting. Og jeg har endelig fået Creative Flight. Jeg ledte efter, egentlig ikke specifikt efter det. Men det vil altid være fedt, hvis man finder det. Selvfølgelig. Jeg ved godt, det regner og er mørkt. Jeg beklager. Men hej. Creative Flight allerede. Det er for vildt. Koster det? Det koster ikke ret meget, det der nether quartz. Der er en mere. Okay, jeg vil simpelthen ikke kan finde en landsby, så vi kan komme hjem igen. Det er da for vildt, vi har fundet Creative Flight. Det er altså en meget, meget sjældent mob. Pet, det her. Men jeg har godt nok også jeg har puttet tiden ind i til at lede efter det, føler jeg. Og nogle gange så er det, der skal til for at være heldig. Prøv at se en sød gris. Du er med en lille stif på hovedet. Har du det godt? Har du det godt? Hvad nu, hvis lyn slår ned i det? Det ville være forfærdeligt. Hej. Hej. Nej, stå stille. Nej, hvor ærgerligt, så lyn slår ned i dig. Her kan vi først se, hvad der sker, når lyn slår ned i nogle forskellige mobs. De fleste mobs, de tager bare skade og dør, som ham der. Og så er der nogle mobs, der bliver lavet om. Så grise bliver til zombie pigman. Villages bliver til hekse. Der er nogle andre ting, der også sker, jeg ikke lige kan huske. De dør bare. Hvad sker med dem? De dør også bare. Det er først det pet her. Når jeg højreklikker med ham, så kan jeg kaste lightning der, hvor jeg kigger. Altså, så kan vi få mad og sådan noget. Men ellers så... jeg vil bare lige vise, at jeg kunne lave lightning strike med ham. Tag den! Sup. Jeg ved ikke, hvordan den her spawn living bed... Det er den her seng, der følger efter mig, hvis jeg husker korrekt. Kan jeg så... Kaste sæt. Feed me my favorite food to sleep. Jeg vil bare se, om jeg kan åbne den her, så måske sætte mit waypoint her, eller sætte mit sovested herude. Ja.
Hvad var det? Jeg ved ikke, hvad det var. Nå, jeg troede, at jeg kunne bruge den ligesom en almindelig seng. Det kan jeg måske ikke. Der kan man bare se. Nå, men vi døde ikke ved den der. Det var godt. Åh, Lexberg. Det var godt. Et Lavender Field, eller hvad det hedder det her. De er flotte, dem her. Hvad hedder den herovre? Vi venter til den opdateret derovre. Lavender Field, jeg havde ret. Cool. Jeg kan godt lide det her område. Hvis man bruger lilla farve, så skal man finde en af dem her. Er der nogle skyer? Der er en sky lige der. Lad os se, hvad der er. Det er meget nemmere med det her flight her. Jeg skal lige have den her sat til. Sådan. Nej, det var den forkerte. Sådan der. For der er nogle begrænsninger med det her flight her. Det er ikke helt 100% creative flight. Hvis jeg for eksempel vil lidt ned, så trykker jeg på shift, og så falder jeg bare helt ned. Jeg kan ikke sådan køre op og ned i luften, ligesom du kan med creative flight. Så jeg kan flyve op i luften, og så kan jeg flyve lige ud, og indtil jeg trykker på shift, så falder jeg ned. Men det er stadigvæk bedre end ingen flight, altså. Så jeg brokker mig overhovedet ikke. Jeg vil bare fortælle jer, at det er ikke helt, 100% creative flight. Det er stadigvæk super godt. Nice. Dem der vil vi gerne have, de svære skaff. Har jeg den der? Den har jeg. Godt. Undskyld mere. Endelig en village. Please sig dig en waystone her. Please sig dig en... Der er en totempæl i hvert fald. Der er noget mere... Immersive engineering sted. Der er en seng. Og det vil blive nat. Okay. Der er den. Først så hugger vi den. Og så sætter vi den her. Landsby. Øst. Easy. Hvad? Landsby Easy. Nå, okay. Jamen, det kan vi godt kalde den. Det var en fejl, der skulle have stået East. Okay, men nu er vi kommet hjem med alle vores mange ting. Se, jeg har fundet så mange ting. Nu skal jeg til at sortere. Det kommer til at tage en time eller sådan noget. Sortere. Jeg skal også lave et ordentligt storage room og alle de her ting. Der er så mange ting at gøre. Det er alle de ting, jeg har taget med hjem. Jeg har fået en masse forskellige pets og sådan noget, men jeg skal sortere alle de her ting her. Der er simpelthen så mange sager, men nu har jeg heldigvis det der, jeg bare kan hælde det mest af det ind i. Så det er rigtig fedt. Men det vigtigste, det er den her. Jeg synes, vi skal prøve at kigge lidt på de her mega loot ting her. Vi kan finde, der er en modpack, der hedder mega loot, som er med her i, hvor vi kan finde de her loot cases, og så kan vi finde gode ting i dem. Men man kan faktisk også lave sine egne ting, og man kan opgradere dem. Og der er nogle forskellige tools. Der er en tool manipulator her, som skal have en anvil og noget jern og en diamant. Hænger ingen sammen, hvad han gør. Og så er der en evolution chamber her, som skal bruge de her shards, vi finder nogle gange. Og jeg har lige nok de nok her. Jeg har ventet til, at jeg havde nok af dem, så vi kan prøve at kigge på de her ting sammen, nemlig. Så hvad den her og hvad den her gør, det ved jeg ikke. Herinde, der skal vi lægge en... Når vi kan skille toolade den der, og hvad gør den her? Der kan vi samle nogle af de der sten. Det er vist de her. Infusion stone. Common. Okay, så hvis vi tager nogle af de ting, som vi har fået, som vi ikke har lyst til at bruge. Der var en hjelm, vi fik helt i starten, og en skål. Er ikke nogen af de her ting her, der er særlig gode? Men jeg har gemt dem, fordi jeg vidste, vi kunne disenchant dem på et tidspunkt. Så hvis jeg putter den der derind i, og trykker på den der disenchant, så tror jeg nok, den skiller den her ad, og så får jeg sådan nogle shards ud af det. 5 af dem, så har vi 8, okay? Jeg kan ikke huske, om, hvad for nogle af dem, der var epic, og hvad for nogle, der var normal og sådan noget. Nu får vi se, hvad for nogle shards vi får. Jeg mener, en af dem var en epic. Og så fik vi ikke engang noget særligt godt. Der fik vi kun 1 shard, det var ikke ret godt. Du kan få, jeg tror, det er mellem 1 og 5. Jeg har set Iskall, ham der har været med til at lave den her modpack her, snakke om den her, så jeg ved en lille smule om det. Ikke ret meget. Der er også noget, der er noget, der hedder upgrade slots. Den her har 6 upgrade slots. Hvad man bruger dem, det ved jeg ikke. Så hvis I ved det, må jeg gerne sige til. Alt det her, det kom fra Common. Vi fik jo også 6 af dem på et tidspunkt. Jeg mener, den her var epic. Ikke engang rare, men epic. Så vi burde få nogle epic shards ud af den. Vi fik kun Common. Okay. Hvad kan vi så bruge de her common shards til? Vi kan lave... Hvad var det, vi kunne bruge den anden ting her til? Tool manipulator.
Den her over, der kan vi opgradere en kiste. Okay, vi har en kiste. Det kan være, vi kan prøve at opgradere den til den næste. Hvordan gør vi det? Så skal vi opgradere den med et eller andet upgrade tool. Jeg mener, det er den her. Så hvis jeg putter... Jeg kan putte kisten derind. Og så skal jeg putte et eller andet ind derovre. Det er dem her, jeg mener. Light infused. Der skal vi bruge common. Og her skal vi bruge rare. Men vi har kun common. Vi kan også lave en common sådan her. Bare ved at bruge 9 af dem her til at lave en ny. Men jeg tænker nu, vi prøver at se. Emerald. Jeg har en lille smule. Jeg tror, vi kan skaffe mig flere snart, så... Lad os se, hvis vi nu gør sådan her. Så får vi en, og vi får først at vide, hvor god den er. Så den er 58. Den kan rulle mellem 1 og 100%. Om den er i stand til at opgradere en loot pack. Så lad os prøve at se, hvad vi ellers kan få. Kan jeg ikke tage en mere ud? 48. Skal vi gemme? Nej, vi har nok til at lave en mere. 45. Det er ikke så godt. Der er ikke andet at gøre. Det er, altså, hele modpacken er en gamble modpack. Så du bliver nødt til at satse herover. Så lad os sige, vi har en common her. Dem har vi 2 af. 58. Lad os se, hvad der sker. Jeg ved ikke, hvad det her rum hernede det bruges til. Men nu prøver vi ved hjælp af nogle shards, og så en common, og så prøver vi at opgradere den til en rare, og det fik vi. Fedt, fedt, fedt. Den kan vi så opgradere til legendary, hvis vi har lyst til det. 48, så der er næsten 50-50 her. Tæt på, at vi får en ny, eller den bare bliver... Jeg ved ikke, om den bliver destrueret. Jeg tror, den bliver destrueret, faktisk. Hvis ikke det lykkes. Vi fik en rare mere. Okay. Det var fedt. Lad os prøve at smide... Den der, dem gemmer vi bare, og vi gemmer resten af den der. Hvad har vi så fået? Undskyld. Trommevivl. Hvad er det? Det er en shovel. Den har 5 upgrades. Igen, jeg ved ikke, hvad upgrades er. Den er rare, og den har god durability. Undskyld. Jeg skulle lige hoste mine lunger op. Den har bedre mining, tror jeg, fordi jeg tror ikke, den her den har 15. Men shovel, den kan næsten ikke blive hurtigere end en almindelig shovel. Efficiency 5, så kan du instant mine mange ting. Upgrades ved jeg ikke noget om, så jeg ved ikke, om den er god. Og... Er det en lightsaber? Crazed silver slicer, som er gul. Sort. Poison of weakens og rare. Den har meget høj DPS. Hvad har den her? Den har 12 attack damage. Vi kan nemlig enchant dem her yderligere. Og jeg tror, jeg kan tage en chance af den her og putte over på den her. Det var i hvert fald nogle fede ting. Det kan være, vi kan opgradere dem på et tidspunkt. Det er, hvad jeg skal prøve at upgrade dem. Jeg mener også, der er noget, der hedder... Nej, prøv at vente. Er der ikke en enchanter herinde? Der er Cosmic Transmutation Table. Jeg har ingen anelse om, hvad det er. Er der noget, der hedder en disenchant... Disenchanting. Er der... Hallo? Hvad skete der der? Enchant. Sorter. Enchantment Extractor. Der kan vi nok tage en chance af. Enchantment Factory. Auto Enchant. Det er garanteret den der. Så er vi i gang med plastik. Det tror jeg ikke, jeg gider lige nu. Men det var fedt at lige få kigget på dem der. For de pets, jeg fandt, mens jeg var afsted her anden gang. Jeg har ryddet op i alle de der 12 kasser, der jeg havde. Puh, havde det så lang tid. Jeg fik 2 af dem her. Dem havde vi i forvejen. En grave. Restores inventory after death. Den virker voldsomt OP. Jeg ved, om det er en one-time use. Den skal jeg måske prøve at huske, næste gang jeg dør. Men vi har jo gravestones. Så hvis nu ikke du har gravestones med i modpacken, så er det måske en meget god idé. Hvorfor der er hul her? Hvem har hugget mit sand? En eller anden dum enderman. Jeg har hugget mit hus. Så fik vi en blaze. Strength boost. Fire on attack. Okay. House teleport home. Det er ligesom den home commander vi har inde i den. Så den er ikke så god. Den her. Wow. Prøv lige se min FOV. Jeg hader når FOV'en den er. I kan prøve at se den her field of view, jeg har, når jeg samler den her op. Jeg kan godt nok løbe helt vildt hurtigt, men den ændrer min field of view, og det er aldrig okay. Aldrig lave videoer, hvor høj den her FOV, der er herinde i options. Den her. Hvis I sætter den her op,
så mister I halvdelen af jeres seere med det samme. 100% garanteret. Så lad den stå på normal. Så. Okay, Anvil har vi prøvet. Og jeg fandt ud af, at hvis jeg tvangsfoder ham her. Se, min armor, den har taget en lille smule skade. Så hvis jeg tvangsfoder ham, det var den, der gav mig, at vide. Iron. Hvis vi giver ham iron nuggets. Så jeg kan sætte ham på gulvet. Og så kan jeg tvangsfoder ham, mase de her ind i hovedet på ham. Så prøv at lægge mærke til mine items her. De er gået i stykker alle sammen. Og min armor og sådan noget, ikke? Jeg giver ham bare iron nuggets. Sådan. Den der, den er ikke fikset. Og det er fordi, den kører på strøm. I stedet for durability. Så den skal herinde for at blive fikset. Sådan. Så du kan simpelthen tvangsfodre ham her. Ved at summon ham. Og så repair han alle dine ting. Det er genialt. Okay. Så har vi fået mushroom. Ja, det er ham der lavede stue. Og squid. Water breathing. Underwater vision. Swim boost. Okay, så du er mere agile under vandet. Glimrende. Jeg tror, jeg vil tage dem her ud nu, fordi nu har vi ligesom kigget på alle dem, jeg har fundet. Og hvis jeg finder nogle... Ja, jeg synes, jeg hørte en lyd. Hvis jeg finder nogle flere, så skal jeg selvfølgelig nok sige til. Det kan også være, at der er nogen, jeg ikke har fået, som I synes, jeg skal prøve at lede efter. Men det her, det er i hvert fald alle dem, jeg har fundet indtil nu. Tre af den samme af dem der. To af dem der. To af dem der. To af dem der. Men det der... That's the money maker, dude. Så vi har fået vores creative flight. Hvordan er en kartoffel? Okay, så kan du få den på bæret i stedet for. Jeg ved ikke, om I kan huske for længe siden, helt i starten af serien, der havde vi en drøm på et tidspunkt. Vi samlede nogle af de her crystals her, dem samlede vi nogle af op. Og så gav den os en drøm, som vi læste, hvor vi stod noget om, at vi skulle bruge nogle af de her crystals sammen med redstone og flint i en bowl. Og så skulle vi lave noget dust. Så lad os prøve at se redstone. Jeg ved ikke, hvad der gør, men jeg går ud fra, at vi får startet på Thorncraft den her måde. Så hvis vi nu tager wood, og så prøver at lave en bowl. Sådan. Væk med dig. Hvordan må man gøre? Skal man gøre det herinde? Sådan her måske? Jeg har ingen anelse. Det her er totalt gæt. Salus Mundis, det er den der heroppe fra Thorncraft. Og så står jeg, at jeg skulle sprinkle det. In the dream I took the dust and sprinkled it on a bookcase. But I woke up before I saw what happened. Så vi skal lave en bookcase. Jeg kan ikke stave til book. Eller tryk på C. Ligegyldigt. Sådan her. Bum bum. Og så skal vi sprinkle det her dust på den. Det var også Thormanomanomanomakon. Det begynder item til Thorncraft. Det hele det starter med den bog her. First steps. You have not yet begun this research. Så kan jeg zoome ud? Jeg kan zoome ud og ind. Okay. Det er lavet helt om, så jeg vil sætte mig ind i det igen. Who would have thought that a few sprinkles of dust could have created this marvelous book? It's mostly blank, but it hints at a powerful new form of magic, thaumaturgy. First, I will need to study the magical world that has been shown me. For that, I will need a tool, a thermometer, the book calls it. A normal crafting table won't do, however, since the magical energies I need to channel while crafting it are quite delicate. A sprinkling of Salus Mundus on a mundane crafting table should solve that. Okay, så vi skal lave en mere af de her Mundus-fiduser her. Det havde vi hernede. Lad os prøve igen. Jeg skal også have redstone. Prøv at se, selv et vanilla Minecraft, det hernede, det husker, hvad der er i det. Det er genialt. Det skulle de altså tage og putte ind i almindelig Minecraft, i vanilla Minecraft. Okay, så skulle vi have et almindeligt crafting table. Boop, og så skal vi sprinkle det med den her. Får vi så et... Arcane workbench. Dun dun dun. Hov, jeg har åbenbart step assist. Hvorfor har jeg step assist? Jeg har ingen anelse om, hvorfor jeg har step assist. Step assist betyder, at du går op ad en...
et item automatisk. Hvis det er noget, der er en blok høj, så træder du automatisk over det. Det er ikke det samme som autojump, som er forfærdeligt. Det her, det er step assist. Nå, okay, hvad sagde bogen, den der thumbnail om? Hvad sagde den så, vi skulle gøre? To keep myself on track, I will make a list of all the requirements that I need to be met on the first page of every new entry. Complete. Oh, are they quests? Progress. I now have my arcane workbench at my disposal. It works much like a mundane crafting table and can even be used as such. However, there are a few key differences. Firstly, many arcane recipes will require the use of those Vis crystals I've been finding of late. They act as a focus for the magical energy I need to channel into the items I craft. The book calls this magical energy Vis. Supposedly, this energy is all around me, but as I yet cannot perceive it or measure it. Så vi mangler de der briller, okay? It is time I craft the thermometer and use it to study the world around me. It should clearly mark those things I still need to examine. I've placed a bookmark to the thermometer recipe on the right. Ah. Okay, så i den der workbench der, skal vi have 4 guld og en glasspane. Og så en af alle de her nede, eller hvad? Og den koster 20 vis. 4 guld og en glasspane. Gold. det her, det er lavet om, så jeg gør altså lige de her ting sammen med jer. Bare fordi, jeg ved ikke, om I synes, det her er interessant. Jeg synes, det her det er rigtig interessant. Flint og en bowl, det ved jeg ikke, om vi skal bruge mere, og redstone. Vi skal nok bruge nogle af alle de der andre krystaller. Hvor var det, jeg havde dem henne? Det var herinde. Hvad for nogen skulle vi bruge? Så stod der i bogen. Det var ikke det der. Gul, grøn, blå, rød, sort og hvid. Vi mangler gul, blå, grøn, rød, sort og hvid. Okay. Og hvad skal jeg så gøre herinde? Skal jeg så putte... Hvad var det, den sagde, jeg skulle gøre? Sådan der, og så en glasspane. Og skal jeg så... Gul, blå, rød, grøn, hvid. Sort. Det koster 20 vis at lave, og jeg har 136 available. Jeg ved ikke, hvordan jeg finder ud af, hvor jeg har det der available, eller hvordan jeg får det til at stige, men det finder vi nok ud af. Så kan vi lave en thermometer. Og med den her, når vi kigger igennem, så kan jeg... Hvordan er det, jeg gør? Ej, det er ikke det, jeg vil. Jeg kan kigge på tingene på en eller anden måde. Jeg tror, det skal ligge på gulvet. Prøv at se. Nej, det er ikke dem. Hvad skal jeg så bruge det her? Er det til at se noderne, eller hvad? Det er nat. Lad os gå ind igen. Det kan være, det står i bogen. Fundamentals thermometer. Okay. Det var til at lave den der, det er til at lave den der. Okay, skal vi så gå tilbage? Nej, det var ikke den. Types of knowledge. Discover alchemy. Missing required first steps. Har jeg ikke gjort first steps? Observation fundamentals. Har den ikke, ved den ikke, at jeg har bogen, eller hvordan kan jeg ellers komme hertil? Observation fundamentals. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal sætte flueben på det her. Det er bare opskrifter, det der. Og jeg kan ikke bladre i den her bog her. Det ved jeg ikke. Hvad går det næste ud på? Jeg tror, vi må sætte os ind i det her næste gang. Fordi jeg tror, videoen vil være lidt lang. Men nu er vi i hvert fald kommet en lille smule i gang. Kan jeg flytte det her? Det kan jeg godt. Det kan være, vi skal lave et thermonomonomonom og komme rum på et tidspunkt. Jeg ved ikke, hvor vi skal. Nu stiller vi det derovre. Det er nok værre råd, det her rum. Men det er det altid i starten af en serie. Sådan en af de her baser her. Men jeg vil stoppe på nu. Tusind tak, fordi I kiggede med. Kan I sige farvel til min lille hund oven på mit hoved her? Han er meget underlig. Så, vi ses. Pas på dig selv. Hej hej.